og en far og en søn. Her bor herre og fru Pedersen så, og de har sammen sønnen Henrik. Henrik han er en ganske almindelig dansk dreng, og har nogle meget specielle interesser. Lad os nu gå ind og se, hvordan de bor, og se, hvordan Hennings interesser er. Ja, det her, det er så Pedersens hus. Vi går op ad trappen for at nærme os Henning Pedersen, for at se, hvad det er for en interesse, han har. Og det ser vi her, det er døren til venstre. Som vi ser, så ser Henning Pedersen så rigtig meget for videospil. Kom nu! Nej, men hun var skidt. Kom nu, kom. Nej, men ja, kom så. Sluk det lort, Henning. Vi spiser nu. Henningsmor. Oj. Henningsmor. Hej, du med? Lad os se på det. Ja, men så vil jeg gerne starte med at finde ud af, hvorfor jeg har valgt at henvende jer til en psykolog. Altså, vi er her i dag, fordi jeg er meget bekymret for Henning. Han laver stort set ikke andet end at spille computer og sådan noget. Eller nogle gange spiller han selvfølgelig rollespil med hans ven Heine. Men udover det laver han egentlig ikke andet. Ja, den her Heine, er det hans eneste ven? Stort set. Okay. Henning, har du noget, du kan sige om Heine? Hvorfor er han din ven? Okay, du har ingen andre ven? Hvad laver dig og Heine så i jeres fritid sammen? Vi spiller rollespil og spiller computer. Okay, kan jeg bede jer to forældre om lige at spille udenfor lidt, så vi kan snakke lidt mere? Jeg tror, han vil. Skal vi sige noget mere? Nej. Så faldt over. Ja, men hvordan har du det så med dine forældre? Fint. Okay, så du har ikke nogen problemer med din far? Okay, ja, men så har du nogle dårlige oplevelser derhjemme eller andre steder? Ja, det kan jeg jo godt se, det forurolige
at se, om du kan lade være med at spille nogle videospil i 2 uger, og så kommer vi tilbage her og mødes, og så snakker vi og ser, om det er blevet bedre med dine paranoia der 2 tider. Ja. Ja. Men så tak for i dag. Jeg kommer til dig. Jeg kommer, jeg piller ved dig. Jeg bliver så vand og sikkert og trygt. Jeg er en skygge bag gardinen. Jeg er en gren på din hoved. Jeg er en... Wanna be on top? Wanna be on top?